være klar. Hvad fortæller I klar? Ikke nogen. Vi læser den ikke op. Vi sender den bare til. Okay. Altså, du må gerne slå det. Nej, det er okay. Er vi i gang? Det tror jeg på. Ja, vi har om teamudvikling gennem fælles praksis og narrativer, hvilket der betyder, at vi kommer til at tale om de traditionelle og de mere moderne udviklinger i holdets forståelse og individets rolle og individets inkorporation i holdet, og hvordan man selv kommer med i et hold og tilpasser sig holdet. Ja, de traditionelle forestillinger om dannelse af team. Traditionelt er der en dikotomi, som betyder, at der er en todelt forståelse og ikke mere. Så der er to faktorer og ikke flere. Det er holdet og individet, som har forskellige mindre variabler, der spiller med. Og det fungerer i mange sammenhænge at forstå det på den måde, men der er også nogle, hvor det udelukker nogle nuancer, som der er brug for. Individets værdi skal ses, hvilket den her forståelse, den der todelte forståelse, ikke helt gør. Og individets status, værdi og rolle er også meget vigtigt for at kunne inkorporeres i holdet. Ja, og så er der rolleteori, som bruges til at beskrive holdmedlems rolle i et team. Og en rolle bestemmes ud fra to ting. Det er bestemt ud fra forventninger, og det er bestemt ud fra en bestemt adfærd, som personen indtager i en konkret situation. Og til rolleteorien, den berører nogle forskellige punkter, noget der hedder rollesæt. Og det betyder, at hver en person har et bestemt rollesæt, som består af forskellige roller, man har fået tildelt i forskellige sammenhænge. For eksempel kan man være både leder, forældre, ven, fodboldtræner osv. på samme tid. Og så ligger udfordringen her i, at man skal kunne forene dem alle sammen. Fordi at der er forskellige forventninger til de forskellige roller. Så er der noget, der hedder rolleinterpretering. Og det beskriver en rolles relation, f.eks. en rolle mellem en leder og en medarbejder, eller forældre og et barn, eller en træner og en holdspiller. Hvad hedder det nu? Og de har ikke nødvendigvis betydning på samme tid, fordi at man jo godt kan have flere roller. Og de kommer så til de forskellige situationer, som man er i. Og hvis, man kan være leder et sted på sin arbejdsplads, og så i gang med at videreuddanne sig, hvor man så ligesom er elev i den situation, så kan man ikke både indtage lederrollen og elevrollen, fordi de er ligesom i kontrast til hinanden. Så er der noget, der hedder rollesistance, og det handler om den bevidste eller den ubevidste adskillelse i en person skaber mellem sig selv og de roller, man har fået tildelt eller har taget. Det kan fx være i en gruppe, hvor der er en, der ligesom er en dygtig elev, og de kan så rolledistancere sig selv ved ligesom at bruge ironi eller en komisk tone for ligesom at vise, at den her rolle ikke er deres fulde identitet, men at det ligesom er noget, de har tiltaget ligesom i en bestemt situation. Og så er der interrollekonflikt. Det er, når der ikke er forenlige forventninger til to roller. For eksempel hvis man er en kvindelig leder, men også er mor, så kan man altså ikke indtage begge roller på samme tid. Fordi at det er den her kærlige moderrolle og sådan en lidt skarp lederrolle, som man bliver nødt til at have, hvis man er leder. Og de står altså i kontrast til hinanden. Og så er der intrarollekonflikten, og det er, at man har forventninger til ens roller. For eksempel spillerne har forventninger til deres træner, og vi som elever har forventninger til vores undervisere. Og så er der noget, som hedder teamrollemodellen. Og den beskriver de forskellige personlighedstyper, som der er i et team. Og der er der sådan noget som en koordinator, en opstarter, en idémand og alt sådan noget, som vi har snakket om før. Og for at teamet ligesom fungerer, så skal man finde en person, der ligger naturligt til de her roller, for at man kan forbedre teamets effektivitet og præstationsevne. Dog gør den her teamrollemodel, at man ligesom bliver
fastholde de her roller, og det kan også fastholde en holdsudvikling. Fordi en udvikling sker, når man overskrider grænser, og det bringer lidt videre til noget korrektionsteori, som jeg tror Gabriel vil snakke om. Eller Leo. Og den bruger man mere i sportsverdenen, fordi den kan fremme konkurrence og fremme udvikling. Så løbens og teamets kohesion som kvalitetstegn for teamudvikling. Og kohesion, det betyder sammenhold, og det er jo vigtigt for, at teamet ligesom skal kunne fungere. Der er nogle for eksempel punkter her, og blandt andet holdstruktur, og det er jo meget det her med, at der er nogle roller på holdet. Blandt andet noget med leder, der skal kunne tage resten af holdet med sig. Gruppemiljøet er også vigtigt. Det sociale, at man trives der. Og så også gruppeprocesser, der man ligesom har det samme mål, kunne løse opgaven. Så det er også vigtigt. Og så Caron, han siger noget om social og opgavekohesion. Og det sociale, det er det her med, at man har det godt sammen, det man trives socialt. Og så er der opgavekohesionen, det her med, at man ligesom har den samme vision om at nå opgaven. Og så der er en gave, der siger, at kohesion har to sider, og generelt siger, at kohesion generelt fremmer motivationen, men at for meget kohesion også kan være forstyrrende for holdet. Hvis det sociale fungerer for meget, kan man sige, der bliver for meget snak eller andet på holdet, så skal det være forstyrrende. Så ja. Ja, og så når vi snakker om gruppens udviklingsforløb, så snakker man normalt om to grundsyn. Hvor det første er det individualistiske grundsyn, og det er også det, vi har arbejdet lidt med før her på Idræt B. Der er en, som hedder Togman, som har lavet 5 faser i 1965, som ligesom skal beskrive, hvordan en gruppe kan udvikle sig fra starten til slutningen. Og det er også den der model, som vi har haft op før. Den første fase er forming, og det er her, hvor gruppen dannes. Man lærer hinanden at kende. Så i vores eksempel på vores, da vi var i det her stadie, det vil være første modul, vi havde, da han lavede de der hold. Så vil vi så vil gruppen selvfølgelig blive dannet, og så begynder man at lære hinanden at kende, og der er ikke helt etableret noget hierarki endnu, eller nogle roller. Man er bare nysgerrig og åben. Og så går man videre til storming, det næste stadie, hvor man så udfordrer lidt hinanden, man markerer hinanden, og der kan godt opstå konflikter i det, man diskuterer om, hvilke mål gruppen skal have. Og der kan også opstå interne magtkampe i det, at der skal nu være et hierarki, og der skal være nogle roller. For eksempel, der skal være en leder, eller der skal være en assistent, eller der skal være en, som bare spiller. Og så udfordrer man lidt hinanden for ligesom at falde på plads, og det er så også det næste trin, som hedder norming. Og det er ligesom herover, nu er det ligesom faldet på plads, og så kan man ligesom viderebygge det, man har diskuteret og fundet ud af i storming. Så man har ligesom et mål nu, og de fælles regler, man diskuterede i storming, de udvikles nu, og samarbejdet udvikles uden at der er så meget konflikt, og så vil sammenholdet vokse. Og så er man ligesom klar til at gå videre til performing, som er det 4. stadie, og det er her, man ligesom arbejder effektivt, og medlemmerne de supplerer hinanden, og der opstår en synergieffekt, hvor alle ligesom bidrager til noget, og alle ligesom kan påvirke hinanden positivt. Og det er selvfølgelig her, når man spiller kampe, og hvis det nu er et fodboldhold, så er det så over en sæson, at performing, det er der, man er mest. Og så til sidst, så er der journey, hvilket vi ikke har snakket om, fordi at det er ikke super relevant, fordi det er bare, når gruppen opløses igen. Så det vil være, når vores forløb er slut, eller en fodboldsæson er slut, og man så enten har ferie, eller der kommer nye spillere til gruppen, nye medlemmer til gruppen. Og så når det sker, så starter man så forfra. Selvom at der er måske stadig nogen, der kender hinanden i gruppen. Hvis der bare kommer en ny, så skal man ligesom starte forfra med forming, fordi alle skal lære hinanden at kende igen, og så storming og norming og performing. Og så snakker man også om et socialt praksisfællesskab, som er et lidt mindre individualistisk præget syn på det. Fordi der kigger man ikke så meget på, hvordan det er den individuelle, der skal tilpasse sig i de 5 faser, så det er lidt mere, at
man er fælles om én ting, og man er ligesom committed til at klare det, men der er nogle andre grupper, der vil snakke med det.